Mundtlig fortælling, det er alle steder, hvor der er mennesker. Og hvor der er mennesker, som har brug for at tale sammen og dele erfaringer og oplevelser med hinanden, der bliver der fortalt historier. Og det gør det også i de sociale medier her på internettet. Hele tiden bliver der fortalt historier. Tit er det kun korte brudstykker, eller små sentenser, eller korte ting, som ligger her. Men jeg har sat mig for hver eneste dag at kigge en lille smule efter, hvordan det er, at historiefortællingen i de digitale sociale medier udvikler sig. Jeg ser rigtig meget sjovt og spændende, og jeg kunne godt tænke mig sådan også at være i korrespondance med andre, som kunne tænke sig at kigge efter fortællingen i de sociale medier. Min interesse er jo at fortælle kunsten, som jo er den overleverede kulturelle tradition om, hvordan man skaber og bygger historier op og fortæller dem, at den også kom til stede i de sociale medier. Jeg finder det naturligt, at mundtlig fortællekunst er der, hvor der også er mennesker. Og hvorfor er det nu ikke nok, at fortællingen bare er der og udvikler sig? Hvorfor skal vi bruge fortællekunsten? Og i den sammenhæng så må jeg sige, at fortællekunsten den rummer en stor arv, en stor erfaringsmængde, som mennesker har udviklet gennem årtusinder. Og det betyder, at dens evne til at gribe, dens evne til at fængsle andre mennesker er uforlignelig. Den her fornemmelse af, at en går i gang med at fortælle en historie, og så sænker roen sig og fordybelsen over forsamlingen, uanset næsten hvor det er. Og det har noget at gøre med, at det menneske, som fortæller, går ind i sig selv og kigger på de der billeder, de der forestillingsbilleder, som en hvilken som helst historie består af. Og lige så snart andre mennesker oplever, at her sidder et menneske og ser et hændelsesforløb eller nogle særlige ting for sig, ja, så går det menneske, som lytter, også straks i gang med at danne sine egne billeder. Og det er efter min opfattelse deri, at magien den består. Og for mig så er det klart, at det også nemt kan eksistere i de nye sociale og digitale medier. Og jeg rejser det der dristige mål for mit arbejde med mundtlig fortællekunst, at jeg vil forsøge på med medies kraft at skabe nærvær gennem digitale medier. Tilstedeværelse, at fortælleren kommer til stede i lytterens rum. Og hvorvidt det lykkes, det er jo op til dem, som ser og lytter. Jeg kender bestræbelsen bag kameraet. Du kender oplevelsen foran skærmen. Og kan vi mødes om den oplevelse og snakke om det, så er du rigtig velkommen. Mine mange forskellige forsøg ligger på 3xwdigitalstory.dk. Og der kan du se, hvad jeg har arbejdet med, og jeg sætter stor pris på at få reaktioner tilbage. Ikke bare, at man godt kunne lide det, men også nogle overvejelser om, hvorfor kunne man godt lide det? Hvad er det, der virker? Og hvad er det, som ikke virker? Det er næsten det allervigtigste, for det er den medicin, som skal til for at udvikle produktet. Men tak, fordi du lyttede til mine tanker om digital storytelling. Jeg håber, at du lytter med en anden gang. Hej.